Sødeste, kæreste og smukkeste piger. Lyt nu godt efter, hør hvad jeg siger. Snart er det nu, at klokkerne kimer. Vi gør, hvad vi kan, for at resten det rimer. Dette er selvfølgelig vores allersidste chance, for at lokke jer til vores store seance. Derfor vil vi lige en gang reklamere, for hvordan vi vil rykke og aflevere. Katedralen er det omvendte faldersymbol, og i baren er der aflange flasker alkohol. Her vartes I op af afklædte mænd, der hælder drinks på jer igen og igen. I skal quizze, og I skal gætte, hvordan fyrene de har været slette. Det bliver en aften med stående komik. Det bliver en aften dyppet i erotik. I vil se huden af en antromands krop, hvis I blot er søde og hvis I blot dukker op. Det bliver en dejlig aften med sex og med sommer. Vi bliver vilde og glade, hvis bare I kommer.